Hej og velkommen til den her video. I dag så spiller jeg med mine 2 dyr. Jeg tænker lige, vi skal ud og hugge nogle træer, så yeah. Okay. Så når vi lige har hugget det her træ, så tænker jeg, at vi går lidt videre. Nu kommer natten. Så må vi se, hvor lang tid jeg kan overleve. Det må vi bare. Ja, okay. Det kan man ikke helt. Jeg ved ikke helt, hvad det er, jeg skal sige, fordi det er ikke normalt, jeg filmer til en video. Ej, nu kunne min mor bare lige være stille, ikke? Okay. Navnet skal være Pippi. Navnet her skal være Olli, tænker jeg, eller så skal jeg finde på noget andet. Ja. Det er fordi min hund hedder Pippi, og min kusines hund hedder Olli. Hold da op, der er en, der er et helt andet sprog lige der. Gå lige lidt væk. Okay, jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Det er jo dag 1, så jeg kan ikke rigtig lige blive dræbt her, så. Det er rensdyret. Jeg vil gerne kunne tæmme det. Nej, jeg vil gerne kunne tæmme rensdyret. Det finder jeg ud af, om man nogensinde kommer til at gøre. Ja, jeg håber virkelig, at du kan forstå mit sprog. Ja, jeg tænker lige, at vi skal prøve at se, om vi kan få den her til at blive min ulv. Det kan også være nogen, der vælger at dræbe den jo. Det ved man jo aldrig. Okay. Jeg vil gerne have den snart blive færdig med det der, hvor det er, man skal trykke sådan der. 2. Det var jeg ikke lige klar på, men okay. Okay, der er en sød kanin igen. Den ser lidt sur ud. Hvad hedder den her kanin? Hedder den skubbel? Jeg ved altså ikke, hvad det betyder, alt det der. Lad os lige se. Ej. Jeg tror ikke, vi har været de her steder. Ej, her er barnet. Her er barnet. Jeg ved ikke rigtig, at jeg kommer til at kunne dræbe alle de her ulve alene, fordi I kan godt se, at jeg dør hurtigt. Eller, det er ikke mig, der døde om det. Men jeg kan godt hurtigt dø. Er du klar? Nu dør jeg. Eller jeg ikke dør. Jeg dør ikke. Bare rolig. Og bare, jeg skal nok lave mit tøj om. Det er ikke særlig godt lige nu. Specielt ikke med en navlepiercing. Det skal nok lige få lavet om. Bær. Mere. Jeg bliver lidt sulten. Og lige. Jeg elsker bare, at der er kommet den der update med dyrene. Altså, de kan bare sådan gå med en jo. Og så kan man også bare spise bær foran dem, uden de overhovedet ved det. Og så lad os lige løbe videre. Nu er der også hunde, der gør. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det er faktisk virkeligheden. Det er min nabo. Hjælp mig. Jeg er død. Selvfølgelig. Det er det, jeg sagde. Jeg dør. Jeg håber virkelig, der er nogen, der snart redder mig. Fordi jeg har ikke nogen Robux, og sådan er det bare, når man er et barn og bruger dem op. Jeg skal ikke lige tage sig af min stemme. Jeg var sådan lidt træt, og det her det er sådan ikke en voice review. Ej, jeg kan ikke finde ud af at tale sådan engelsk. Men altså, ja, jeg har gjort det før. Der kommer en for at redde mig, kan jeg mærke. Hold da op, hun er god. Bandage. Hvor er mine kaniner? Har man ikke kaniner mere, så? Ej, det kan jeg ikke finde ud af det her. Nå, men lad os lige løbe vores vej, eller? Jeg elsker bare, hun hoppede bare med mig. Yes, Olli! Jeg troede, man havde mistet sine dyr efter det. De er der stadig. Men Pippi er min yndling, fordi det er min hund. Pill Trader er der. Så lad os se. Der er ikke nogen, der har dræbt den. Men vi har det mindste 2 af dem, vi skal bruge. Så lad os lige se. Skal vi gøre det igen? Eller skal man ikke? Det skal man. Simpelthen. Tid nu stille, altså. Ja. Faktisk har jeg en overraskelse. Min forældre har nemlig sagt, at jeg måske snart skulle gøre, eller sådan om et par år have parret på en hest. Så bliver man jo meget heldig. 2 mere. Det skal sikkert være 2 mere igen bagefter det her. Jeg tænker bare sådan lidt, jeg håber I sådan, ja, jeg er jo ikke rigtig stille, men jeg er ved at lære alt det her. Faktisk så er det, at den her video, når den er færdig med at blive filmet, så sætter jeg faktisk bare lyden ind. Det tror jeg bare, man gør for det meste nu. Ikke spørg mig, men sådan er det bare, jeg kender det. Nu har jeg faktisk snakket i 4 minutter, og jeg skal faktisk snart i bad, så jeg tænker det nyt. Ja, det lyder lidt mærkeligt at sige, at jeg snart skal i bad.
Den får sin ende. Jeg skal lige holde lidt fest. Men nu skal jeg også bare passe på med at gå ud om natten. Jeg tænker snart, jeg vil prøve at spille på computer, men jeg ved bare ikke, hvordan man filmer. Så please sig i kommentaren, hvordan man filmer, hvis I ved, hvordan. Nogle gange kan jeg godt være, at jeg komme til at brøvle eller mumle, som jeg måske lige gjorde. Men jeg vil bare godt have at vide, hvordan det var, at man fik filmet på en computer. Altså, synes jeg skal vise mit ansigt, eller skal jeg ikke? Fordi jeg ved ikke rigtig, om jeg vil endnu, fordi jeg er kun 75. Der er nemlig 2, der ikke ville være mine abonnenter mere, og jeg blev sådan lidt, okay. Det var jeg ikke lige klar på at vågne op til. Jeg var klar til at vågne op til 77 abonnenter. Ja, jeg ved ikke, hvornår det er, jeg mister flere. Jeg vil lige se. Jeg holder lige pause eller sådan noget. Nej, ved du hvad jeg tror? Vi bliver bare ved. Ej, man kan bare høre det. Ja, lad os bare nu se, hvad. Ali. Ej, ikke kutuk. Hvorfor er det hele tiden, de dør alle sammen? Jeg har faktisk spillet sammen med nogle rigtige noobs, hvor jeg var den eneste, der ikke døde på noget tidspunkt. Og de døde bare sådan 1 million gange eller sådan noget. Det var ikke særlig godt. Nå, alle er levet op igen. Ulvehoved! Jeg vil bare lige sige, at jeg er meget bedre, end hvad jeg plejer at være. Jeg leder op til... Det var virkelig tæt på at slå min rekord, indtil vi begge døde, mig og en eller anden, der spillede. Ja, det var sådan virkelig irriterende. Jeg var klar på at slå min rekord, men det gjorde jeg så ikke. Jeg tænker sådan lidt, hvor langt der er endnu med den her video. Altså, jeg kan jo lige så godt bare cutte den, men så ved jeg bare ikke, hvornår det er, jeg skal sige hej. Oh my gosh, nu larmer det igen. Okay, vi løber lige videre. Hopper. Okay. Der. Jeg elsker at sådan gå rundt om morgenen for at redde dyr, hvis det er at... Eller redde børnene, hvis det er, jeg kan. Altså, jeg prøvede på dag 3. Der fik jeg den bedste kiste i hele spillet, og der var det så, at jeg fik den der pistol, hvor der man bare kan skyde ulvene, og så er det et slag, man behøver. Og så blev jeg sådan lidt... Hvad hvis nu det er, at vi går efter børnene? Og så mangler vi synes kun et barn, og vi var nået virkelig langt med dagene. Og jeg vil bare rigtig gerne overleve så mange dage, man skal i selve spillet faktisk. Men det kan jeg bare ikke. Okay, vi er på vej et mystisk sted hen. Okay. Det var ikke særlig spændende. Men altså, det er en meget lang video nu, hvor jeg tænker over det. Så det kan også være bare sådan, stopper den på et tidspunkt. Fordi jeg synes, altså nu har jeg så også 8 minutter siddet og talt ud i det blå. Ingen taler med mig. Wow. Ja. Hvis det ikke kun er mig, der ser engelsk YouTuber, så er det meget fedt. Ja, jeg tror godt, man kan se det, men jeg bruger CapCut til at kunne filme til at kunne lægge lyd ind og sådan cut og alt det der. Men det her, det er jo fra min stemme, og det er sådan her, jeg lyder, og jeg håber bare ikke, det er den, der nu kommer herind. Han kom ikke herind godt, bare fordi det er lidt mærkeligt. Jeg tænker snart, ja, nu skal jeg bare lade være med at snakke om det med at stoppe med at filme, ikke? Yay, ulv mere. Jeg er så tæt på at få min helt egen vulv. Jeg snakker om min helt egen ulv. Undskyld. Skål. Okay. Ulven er ikke mere efter mig. Så hvor langt tror jeg når at overleve i det her spændende spil? Det har kun været 4 dage. Jeg tænker, jeg kommer til at filme Murder Mystery 20. På et andet tidspunkt. Og jeg synes, ja, det er meget fedt endelig at finde ud af, hvordan det er, man taler sine videoer. Jeg har altid tænkt, hvorfor virker det for alle mulige andre, ikke for mig? Og nu har jeg endelig fundet ud af det. Yay. Det kan også være, at jeg en dag skal filme mig i stallen, hvis det er på part, hvor det er, man kan se mig på kamera, sådan, hvor kameraet sidder på mig, og så sådan galop og sådan noget, ikke?
Det bliver meget fedt, så. Og det er også derfor, jeg hoppede. Ej, er den der ikke mere der? Run. Nu keder det. Wow, hvor er jeg god. Er du klar til Gå væk. Nej. Far, jeg er i gang med at optage lyd. Det er en god lyd, du fik nu. Ja. Nå. Så var det, han kom bare ind og forstyrrede mig. Det er meget mærkeligt. Lige nu ligger jeg bare sådan midt i det hele. Lad mig lige se. Sådan 10 minutter. Okay, jeg kan godt lige klare resten, ikke? Der burde ikke være særlig meget. Okay, jeg har også bare snakket i rigtig lang tid. Men jeg ved ikke, om jeg taler meget lavt eller højt. Okay, jeg håber sådan ikke, jeg bliver jagtet. 1, 2, 5. Okay. Ollie, du er hjemme. Jeg er hungry. Okay. Sulten. Okay, det er faktisk ikke særlig meget mad. Jeg tror ikke, det siger noget til, hvis jeg spiser det hele. Hold op med at spise det hele. Nu bliver jeg meget ked af det og trist, så jeg ikke får noget mad. Den kunne plantes lige der. Hvorfor går den så meget efter at have så mange ting, og så ligger jeg bolden? Det er meget smart. Men de der toiletter, ikke? Det er sådan lidt mærkeligt. Hende der, lad være. Det er min Wulfi. Det er min vulv. Nej, det er min vulv. Come on, lad mig beholde min vulv. Min vulv. Ej, så hvis vi vil blive attacked tonight, det er jeg ikke klar for. Det er virkelig ikke klar. Fordi jeg bliver normalt dræbt. Og nu er jeg så også virkelig mange. Jeg har prøvet, hvor der er en, der bare livede mig helt alene til det der. Det var virkelig trist. 10 stille Emil. Nå, vi har ikke nogen motor mere. Altså, min stopper kan go-kart. Emil Ustabil, Emil Andermøller Hansen. Ja, okay, nu fortæller jeg lige noget lidt. Put. Nå. Jeg håber, at det bliver til en god video, fordi ja, det er faktisk lidt det, jeg mest håber, fordi jeg håber, at den får mange visninger, og jeg har jo stemme med, og jeg håber, at det er danskere, der gerne vil se det. Eller bare, for det meste mange. Og så tænker jeg også, at jeg vil lave alle mulige andre videoer. Og nu kommer der også lyd på mine spillevideoer. Det er meget fedt. Så, wow. No. Jeg hader de der ulve. Jeg hader synes ulve. Jeg er lidt træt. Okay, jeg håber, ingen forstyrrer mig. Jeg sidder sådan under min seng lige nu med min iPad. Og så optager jeg lyd. Spændende, hva'? Og så har vi min indhjørning, som jeg har haft siden jeg var helt lille. Jeg elsker lige der, hvor jeg altid ligger og spiller eller til lyd eller sådan noget. Altså, det kan godt være sådan, da jeg filmede det her, ikke, så glemte jeg bare at slukke videoen, så det kan godt være, at jeg stopper lige om lidt, fordi det er allerede gået 13 minutter. Hvorfor bliver jeg ved med at sige sådan, med at slukke videoen?